we may sit here at Emmett to the few things to God, and we have more time of I than know. That's some time to take care of things that could be very important to do things to work and to come down to. If I know that you talk to that family, Vi kan altid ændre op omkring kultur med relation til de besøgsforeningens indsatsområde. Og i år handler det især om tre ting. Når kunst og kultur indgår i kommunens strategier til byudvikling, biblioteket og litteraturens roller i den udvikling. Byudvikling, kunst og kultur og bibliotek kommer til nogle stadig oftere sammen. Og kommunen kan satse det store byfornyelse. Et bibliotek, som samtidig er udfordret af nye opgaver, inddragelse af borgere, som frivillige og på anden måde. Det er nye nye signaler, som for eksempel ikke er. Men inden vi var i gang med kulturen og bibliotekerne som sådan, har vi valgt at starte med at høre om begrebet placemaking. Et begreb, som kan bruges som et centralt element i kvalificering af udviklingsprojekten. Hjertes Anker Kortbæk, som var kulturforsker ved Syddansk Universitet, hun har inviteret hende til at fortælle om begrebet om, hvordan man kan arbejde med det. Hjertes deltager også i Sundhedsdagens fælles debat. Herefter så tager vi hul på den første af dagens to sessioner, hvor politikere og eksperter giver deres bud på dagens scener, med fokus på forventninger, muligheder og grænser. Vi har bedt Anders Brøndum, minister her i Sidste Højsling, som i øvrigt personligt har været en drivkraft bag den nye bibliotekslov her. Han har taget sin betydning på grænselandets aktuelle kultur- og beskrivelsens betydning, der ligger i dele kulturoplevelser med sin dansk tidsbemiddel. Herefter står kulturen og bosætningsstrategiet på afslutning. De tager Michael Nielsbjerg og Mads Bjerre og Daniel og Lise Bjerg. Og sidste oplæg i denne her runde skal handle om det fagaktuelle emne kultur og integration. Det har vi bedt Dansk Gerning Andersen fra Vejle Byråd om at tage sig af. Vestkommunen arbejder meget målrettet med at integrere nye borgere i kommunen. Og der er stort optaget af, at det integrerede element bliver kulturen. Formiddagen afsluttes med en fælles panel-debat med de fire, og det er ledet af direktørende selskab. Efter forrest, hvor der også er mulighed for en undervisning i det her fjerne bibliotek, hvor vi kommer 13, så starter vi her inden 13.15. Der er en spændende session, der koncentrerer sig om bibliotekerne, hvordan de aktivt medtrykkes som løsning for partner i andre lokale tilbud. Hvad betyder det for bibliotekernes gode opgaver omkring kultur og læseoplevelse og folkeoplysning og tid? Det har vi bedt i forrest, en anden kulturaktør og en politiker, der er især kommenteret på. Vi kan gøre stavbrug. Og inden vi går over til en bred debat om den udvikling, siger jeg, at vi lige godt det bliver skabt til. Den tredje og ikke mindst mest vigtige fokus, det er litteraturen. Når man i dag i medierne hører så meget om f.eks. Københavns Kommunes nye strategi, overgangen til de befolkning, det er i bilregionen, kan man selv indsætte, at litteraturen har det i. Det er faktisk lige modsat. Borgerne strømmer til banalen, en banal og læseklubbe til fattermøder og oplæsning i Lønland. Med Danmark Læserkampagnen fik vi det seneste af gang med en ny familie, og også de mange, der ikke vil læse skrivelsen, og måske slet ikke engang kommer på vores bibliotek. I litteraturen er det som selv spændelsesgrunde, den ikke bare skaber ny selvforståelse, som er en menneske, det finder også os sammen som ægte, som en information og som enkelte borgere. For første gang har vi også her i Kulturkonferencen i prisuddelingen, det er Europæiskens Biblioteksfonds forfatterpris. Det skal samme år uddeles her i Kulturkonferencen. Det vil være glade for, og vi afventer med spænding, hvem vi skal have prisen på prisen, for det vil betyde, at det er en yngre dansk forfatter. Så det er spændende. Og så skulle Sønderjyllands egen forfatter, Børne Jensen, der er kommet og tale om udkanter og grænser. Men Arne Jensen er desværre blevet syg, og
die Rückstelle. Und ich bin dann am kleinen Tag und die Bären. Ich stand hier in der Welt, da hinten, da hinten, mal unterhalb der Schale, und ich bin mit Lüften, das war ziemlich schön. Nun ja, relativ mit dem Moment, und mit dem Vorsitzenden, aber mit dem Vorsitzenden, und wie erwartet man sich auch mit der Daten, was man jetzt hier erzählt, und mit dem Vorsitzenden, und ungefähr auch, wenn die Welt mal kämpfen mit uns praktisch, mit denen man hält, kann arbeiten mit mir zu. Ich darf das selber erlebt zu stellen, von Trainer, von Jugend, Rede zu können, von Frauen. Und so viel hat man dann nicht auch zu. Arbeiten mit mir dann, anders darf ich selber zu tun. Wer jetzt uns mal interessante Dinge und Aktien und Wohnen wieder zuhören, zu erfüllen, kann ich mir. Wo gerade auf dem Schiffe ist, der kein Bischof hier ist, sonst war er kein Schausten. Das war auch nie wieder ohne hier von meinem Schausstandard, in der wir nur baust, die Winter und hier ohne baust, hier in der Ring, dann wird die Ohr selbst zu. Die Bannerschen, Sommer, Zerfolge, für die Schiffschiffe, und hier ist es, die Kreuzung in Wienerschen, zum Sommer, Zerfolge, für die Schiffschiffe, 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 für die Schiffschiffe,